Velkommen klokken 23. Jeg har lige lavet en kort video, hvor jeg har spist koldskål. Jeg vil ikke lave mere med til, det er bare varmt i dag også. Der er sket meget mit hjem her de sidste 2-3 uger. Så det er fint nok, hvad der er sket i dag, men skulle så se bare lige støvsuge. Jeg har ikke tænkt mig at støvsuge nu. Jeg skal lige støvsuge, så inden jeg pakker tættet ned, så ikke det der støv ikke kommer med op, når jeg begynder at skal folde det sammen og sådan noget. Har også oversejlet til det her. Tæt har ligget her flere år. Det skal også ned, den her. Det her skal pakkes ned også ordentligt. Jeg skal pakke det ud og så få rullet det sammen på. Nu ved jeg, hvordan man gør det sådan cirka. Jeg fik pakket det her. Tre personer fik jeg pakket ind. Nej, det der bunden folder man først pænt sammen, og så gør man også med oversejlet. Og så lægger man oversejlet sammen med bunden, og så ruller man det sammen til sådan en pølse meget hårdt. Men det skal være meget, meget hårdt, ellers kan man altså ikke få det ind i her. Det kan man gøre ved at måske lige sætte sit knæ. Man ruller det meget hårdt, og så presser man det ned med hånden, så det ikke går op. Og mit telt er afsendt, det er på vej, det kan komme fra i morgen af. Men jeg synes, jeg lige skulle have noget pause. Så kan jeg lige pause på en uge, 14 dage, hvor jeg ikke har noget telt i min stue, inden jeg begynder at sætte det der store 5-personers telt op. Du lige få 14 dage uden et telt i stuen måske. Men det telt, jeg har købt, det er jo ikke det rigtige, jeg vil have. Der er et andet telt. Og et andet, også Cloud Outwell 5. Den har sådan en stor apsis her. Men den kan ikke stå af sig selv, den der. Den her kan stå af sig selv, ligesom det her. Og så er der også nogle helt andre telt. De har sådan nogle store familietelte med uden stålstænger. Normalt er det sådan meget, meget tunge stålstænger. De kaldes villatelt, sådan nogle store, tunge nogen. De kan altså veje 20-30 kilo eller op til 40 kilo. Så det kan jeg altså ikke lige have bag på en cykelvogn. Men der bliver lavet sådan en ny type telt med luftramme. Så det tænkte jeg på, at jeg også skulle prøve at købe sådan et. Altså vores selve, i stedet for stålstænger, så er der nogle luftkanaler, hvor man puster op her. Det skal jeg lige have tjekket ud. Yes, men jeg laver ikke mere i dag. Jeg gider ikke mere i dag, og så kommer varme også.